største stor i løbet har været Greve og Slimane. Hvad tænker du om det som træner? Jamen, det er jo historie, sådan set synes, jeg gerne vil have været foruden, men det er sådan, det er. Hvilken konsekvens har det fået? Kan du sige noget om det? Det har fået den konsekvens, at vi selvfølgelig internt har tænkt os om i forhold til, hvordan vi håndterer sådan en sag der, og det har vi gjort. Men jeg kan ikke fortælle jer, hvad der er den direkte konsekvens af det. Du siger, I har tænkt jer om. Hvad er konsekvensen for spillerne så? Ja, det har jo også haft en konsekvens. Det har jeg glemt at sige, at vi har haft nogle eksperter ude og vurdere sagen, og det har så ment, at den ikke var så stor. Hvilke eksperter? Ja, det var Vestegnens Politi. Er du blevet afhørt? Nej. Hvor går grænsen i forhold til, om noget for sportslige konsekvenser, når det drejer sig om vold i Brøndby? Ja, det tror jeg ikke, at jeg skal stå her og tale så meget om. Hvis nu er Slimane og slået Greve ude på parkeringspladsen, har han så været i spil til truppen på søndag? Jamen, jeg gider ikke at gå og lægge ord ind her, der skal spekuleres i efterfølgende. I må godt blive ved at spørge ind til det, vi kan også tale om fodbold, det må I selv om, men altså, jeg kommer ikke til at sige andet end, at vi håndterer sagerne internt og tager bestik af dem, som de opstår. Kan du sige noget om, hvad du så sagde til spillerne, da du havde dem ind til møde bagefter, eller hvad de sagde til truppen? Jeg synes heller ikke, det vil jeg ikke stå her. Altså der vil min største bekymring helt klart være spillerne og hvad vi har internt, mere end at give til jer. Det skal være helt ærligt. Hvad betyder det for dig, at der opstår sådan en sag her lige inden en forårspremiere, som jo også er din første kamp for Brøndby IF? Det betyder, at jeg skal stå her og tale rigtig mange andre ting, end det jeg helst ville her, men det må være sådan, det er. Som jeg sagde til at starte på, så er det jo ikke sådan, at jeg står og jubler over, at situationen opstår. At to spillere agerer på en måde, der gør, at det bliver en konflikt, men sådan er det jo bare nogle gange, og det håndterer vi, som vi har gjort internt, og det er jo så sådan, det er. Altså, jeg vil hellere stå her og tale om noget andet, men nu står vi så her. Kan du mærke, at det har påvirket nogle af spillerne, nogle af holdkammeraterne? Det er vel meget færdigt, tænker jeg. Ja, altså måske ikke så meget. Jeg synes, vores træninger efterfølgende har været fine, og folk er med ude på banen, så det er sådan det har været. Nu kan jeg se til træning, at Greve og Slimane, de stod sammen. Er det bare fordi de midtbanespillere, de er sammen? Det er kun fordi, ja. Er det noget, de også gjorde i sidste uge, for eksempel? Ja, altså det er jo... De spiller jo positioner, der minder om hinanden. Det er jo ikke en til en, men det gør de jo. Så det vil være typisk, at de spiller i samme område. De er begge to i spil til kampen på søndag. Altså det er jo sådan, at jeg er i hvert fald spillerne til rådighed, og det vil de jo så være. Og så må vi se, hvordan det lander derfra. Det er så nok noget, jeg heller ikke vil give så meget ud af, men okay. Ja. Nu har du været her en måned. Hvordan synes du selv, det er gået indtil videre? Jamen det er gået sådan, at vi har jo måttet arbejde en hel del med de ting, som jeg gerne vil prøve at implementere i hold, og med at føre en spilstil ud i livet, som vi gerne skulle blive dygtige til at gøre os konkurrencedygtige. Det er jo det hele drejer sig om. Og der synes jeg egentlig, det er gået fint. Altså, jeg har set en god progression i spillet undervejs. Vi er ikke der endnu, hvor vi sådan bare lige i 90 minutter kan spille det, vi gerne vil. Men vi kan have over lang tid, eller i kampe, hvor vi over længere og længere perioder egentlig har set ud, som vi rigtig gerne vil. Og det synes jeg er et godt tegn. Det er jo positivt, men kampe i træningskampe ved vi også godt ofte bliver håndteret lidt anderledes fra holdenes side, men der bliver måske spillet en lille smule mere frigjort, der bliver spillet med lidt færre nerver på, og den store test, den står jo nu her på søndag. Men det vi har bygget på, står og falder ikke med et resultat af en enkelt kamp, som jeg ser det. Jeg synes, at spillerne også i den daglige træning virker til at have godt greb om, hvor vi gerne vil hen af med holdet, og hvordan vi gerne vil spille. Er du så frisk med den trup, du har efter transfervinduet er lukket, Jesper? Ja, det er jeg. Jeg vidste jo godt allerede inden jeg kom, at der var nogle stopper måske, hvor man kan sige, at det er udløb til sommer, og måske skulle ville de noget andet, og fik nogle andre muligheder, og det var jo sådan, som det var. Der har vi fået nogen ind, som jeg egentlig synes gør vores trup også rigtig god, og gør også vores stopperudvalg anderledes. Vi har fået en venstrebinde ind, det havde vi ikke før, det kan give os nogle andre muligheder i spillet osv. Så har vi fået hookeren ind, som kan noget andet i forhold til de midtbaneprofiler, som vi ellers har. Så jeg synes egentlig, at truppen er blevet mere fuldendt, hvis man skal sige det sådan. Den er, der er de kompetencer, der er kommet ind, det er nogen, der gør truppen sådan bredere i kompetencefeltet. Og det synes jeg egentlig er rigtig fint, og det er nogle dygtige spillere, der kommer ind, kan se på træningsbanen. Maxi var jo en stor profil og en stor leder, og kan se, at det er godt nok ind i forhold til hans sådan erstatning på ham.
Jamen altså, det er jo der, hvor man kan sige, at en spiller som Maxø erstatter du aldrig en til en. Altså, han havde en stor betydning for Brøndby i den periode, han var her, og det synes jeg, at man skal anerkende. Jeg er altså bare selv her, da Maxø kom og var med i lang tid, hvor han var her, som assistent for Niels, og der vil jeg sige, at han har jo leveret fantastisk den periode, han har været. Men det er jo også sådan, når en spiller kommer og giver alt for klubben, og har udløb snart og gerne vil noget andet, jamen så vidste jeg også godt allerede, inden jeg kom, at det var en mulighed, at han ikke var her. Så er det bare, at vi skal prøve at gøre tingene anderledes, og vi skal prøve at fylde de tomrum ud, som han nogle gange efterlader, med noget andet, og det har vi så prøvet på. Du har luftet tanken om at rykke teltpælene op i Jylland og flytte til København. Jeg spørger, hvordan går det med det projekt? Det går sådan, at jeg sjældent har tid til at køre hjem. så lige nu der er jeg herovre og har også en bolig herovre. Så det er fint. Planer stadig at skulle herovre bo, gå ud fra, eller hvad? Ja, det tager vi løbende, altså når det passer sammen det hele, men lige nu der er ikke rigtig lige tid til at tage mig den del. Kan du give en status på Rasmus Lauritsen, hvornår han er klar til kampen? Jeg kan kun fortælle, at det begynder at se rigtig fint ud. Han er med i fulde træninger nu, og det ser bedre og bedre ud med ham. Er han i spil til søndag? Hvad var det, der var en, der sagde engang? Tjære, bum, bum. Hvad med Hegheim? Bare lige for at blive den. Ja, men Henrik så det jo skidt ud med, da han gik ud af kampen mod Halmstad nede i Portugal, men det er ikke så slemt. Han træner også nu med, ikke med bold, men er med ude på træningsbanen, og virker til, at det ser bedre ud med ham. Så det er jo kun positivt. I har fået en ny anfører i Kevin Mensah. Nu bliver det nok Ove her på søndag. I har jo samtidig Daniel Vass i truppen, som er Brøndby-dreng helt ind til benet. Han har masser af udlandserfaring og en stor profil i Superligaen. Hvorfor er han ikke anfører? Det er han jo så ikke, fordi jeg har valgt de andre. Daniel er en del af anførergruppen og også et rigtig godt bud. Men jeg har så valgt nogle andre, og det er jo så været mit valg. Er det fordi, de er bedre ledere, de andre? Jamen, det ved jeg ikke, fordi så skal jeg stå her og sige, at Daniel ikke er. Altså, det synes jeg ikke er fair. Altså, han er en del af anførergruppen og også heller ikke så langt nede på listen, hvis jeg skal sige det sådan, hvis jeg skal tage en. Men nu har Kevin jo været en spiller, der har været her længe, været viceanfører længe, en spiller, der kender truppen og nyder enormt stor respekt hos alle sine holdkammerater. Så er der selvfølgelig den unaturlighed i det, at han ikke har spillet længe og har været skadet. Og så er Ohi kommet ind og viser sig som en spiller, der virkelig også har store lederegenskaber. Og der vil det være naturligt for mig, at det er dem, jeg har peget på. Daniel har også store og gode lederegenskaber i gruppen, så det er heldigvis sådan, når vi nu taler om, at Maxø er gået ud, at vi har gode profiler, der kan fylde de rum ud, som Maxø han så efterlader der. Mensa har også kun et halvt år tilbage i sin kontrakt. Har det været med i dine overvejelser også? Jamen ja, det er jo klart, at vi har jo overvejet det hele, os alle, og jeg har overvejet det hele, og derfor så er det heller ikke sådan, det er bare sådan helt tilfældigt pindet ud. Men ja, det ved jeg godt, han har, men alligevel for den gruppe, der er her nu, der har en enorm betydning, og også uden for banen, der tager et stort ansvar, ikke kun inde på banen, men viser et rigtig godt lederskab uden for os. Vil du gerne have CV forlænget? Ej, jeg tror heller ikke, at det er den, vi skal stå her nu med jer. Men kan du så ikke godt sige, at det potentielt kan være en lidt kortsigtet løsning, hvis ikke en aftale? Jo, ja, altså det kan man jo godt. Men det kan det jo altid. Sådan er det. Kan du prøve at fortælle dig, hvilket kampbillede forventer du egentlig på, okay, på søndag i forhold til, hvad Horsens kommer med, og det, som I selv har trænet på i preseason? Jamen, jeg håber, at vi vil gå ud og kunne være et hold, der kan tage greb om kampen med bolden. Men jeg ved jo, jeg har set Horsens rigtig mange gange, og ved jo godt, hvad de står for. Det er jo et hold, der sådan er langt som hold, fordi de har spillet sammen i lang tid, og også er dygtigere spillere end folk gennem kredit for ofte. Så vi ved jo godt, at den opgave, den ikke bliver så nem, men det vil være vores udgangspunkt. Det er det, vi vil gå efter. Det er jeg ikke bange for at sige nu heller. Altså, det er det, vi vil prøve at gå ud og gøre, og se, om ikke vi kan komme til at gribe kampen med vores spil med bolden, og den vej blive dominerende. Det håber jeg, vi kan, men om det kommer til at lykkes for os, hvor nemt vi kommer til det, det er jo det, vi skal ud og spille om. Men vi har respekt for, hvad Horsens kan som hold, og ved også godt, at den opgave er ikke så nem. Det er jo i virkeligheden hold, der ligger over os i tabellen, hvis jeg skal være sådan. Ja.
Og så sådan lidt et føle-føle sportsjournalist spørgsmål, ikke? Ja. Men hvordan, altså, hvor meget glæder den dig til at stå derude og høre jump og være cheftræner for Brøndby på samme tid? Altså nu er det endelig... Jeg glæder mig til at få det arbejde her, vi har lagt med holdet, forløst. Men altså, det er jo ikke... Altså, jeg glæder mig også til at se spillerne ude på banen, og jeg glæder mig selvfølgelig til kulissen, og jeg håber, at vi vil komme til at spille noget fodbold, som gør, at folk vil gribe om holdet. Det jo, håber jeg, at vi kan, og at vi kan komme til at inspirere fansene til at stå sammen om holdet, selvfølgelig. Så derfor så vil jeg sige, at det glæder jeg mig enormt meget til at få det forløst, for det har været lang tid. Så det er selvfølgelig noget, jeg ser frem til. Selvfølgelig er det. Hvor ærgerlig er du over det her stemningsboykot til din debutkamp? Altså, jeg vil bare sige, at så er det op til os at få tændt stadion, ikke omvendt. Og det må vi gøre. Det vil jeg sige til spillerne, og det er sådan, det er.